Hvad er det, du gerne vil gætte om os? Jamen, jeg tænkte, det kunne være interessant at finde frem til sin første person, du kyssede. Den første person, som du kyssede. Du kan godt huske vedkommende. Ja. Okay, perfekt. Og vil det være okay? Ja. Yes, og selvfølgelig også, hvem der sidder hjemme. Vi har ikke aftalt noget på forhånd, og du ved faktisk ikke engang, hvad der skal ske lige nu. Er det korrekt? Mm. Godt, jeg vil gerne have dig til at tage en god dyb hjørne. Luk øjnene i for et kort øjeblik, og så vil jeg gerne have til at gå tilbage til den gang, hvor det faktisk skete. Faktisk forestil, du er det øjeblik lige nu. Forestil, du kan se personen foran dig. Forestil, du kan fornemme, hvem der er rundt omkring dig, hvis der er nogen rundt omkring dig. Tag en god dyb hjørne til at puste langsomt ud. Okay, så det her det er et godt stykke tilbage. Jeg vil tro, der, det er ligesom et større sted, men der er vant til at være andre børn her, andre unge her. Giver det mening? Mm-hmm. Yes. Okay, kig på personen herovre for dig, for lige pludselig sker der det her, alt andet glider væk, og det er kun jer to. Fortsæt, du kan høre navnet på personen, som du tænker navnet lige der. Det er noget med en hård lyd i starten, noget med T. Yes. Ja. Okay, kig på personen en gang. Lyst, blondt hår. Er det korrekt? Ja. Okay, åbn øjnene en gang til. Så jeg har et bud her for et kort sekund, hvad jeg tror, det kunne være. Luk øjnene en sidste gang. Jeg vil ikke have dig til at se det her endnu. Se, det er mit bud. Jeg er ikke helt sikker, men det gør ikke noget, hvis vi rammer helt korrekt, men det er mit bud i hvert fald. Kan du højt og tydeligt sige, hvad er navnet på den her person her, dit første kys? Thomas. Thomas, du må gerne åbne øjnene igen. Ej, hvor er det sindssygt, det der. Det er rigtigt. Lyshåret Thomas. Det var i skolegården. I skolegården, ja. Min gode veninde Maj stod lige ved siden af. Okay. Og der var flere. Det er rigtigt, der var flere. Okay. Der var flere rundt omkring der. Du ved, at vi ikke har aftalt noget. Ja, jeg vidste det jo ikke engang. Altså, det er jo noget, kun du har vidst det her omkring dit første kys, og nu ved så hele... Nu ved hele Danmark. Så tak for det. Tak for det. Det er godt gået, men vi er ikke færdige. Ja, altså, vi kunne godt tænke mig noget med dig også. Ja. Og lad os gøre det endnu værre igen. Noget, som der ikke engang er sket før, noget, som der måske kunne ske ud i fremtiden. Så godt tænke mig, du tænker på, hvilket land i verden, du gerne vil rejse til. Ja. Okay? Mm. Din drømmedestination. Så luk øjnene nu. Se det her sted for dig. Forestil dig, at du faktisk kan næsten tage en flyvemaskine og flyve derhen nu. Forestil dig, at du lander der, du kommer ud og ligesom kan se dig rundt omkring. Og se, hvad det er for nogle folk, der går der. Okay. Meget mørkrådet folk generelt. Ja. Okay, du kan se, det er... Jeg har en fornemmelse af, at vi er ude fra Europa, vi er langt væk nu. Asian? Asian? Det er korrekt, ja. Hold det fokus lidt, når du går ud derfra. Du kan faktisk begynde at lytte til, hvordan de taler. Okay, det her det er noget, jeg i hvert fald ikke forstår et klap af. Jeg vil sige, det er det klassiske, at man næsten kan åbne øjnene igen. Mm. Ud fra det sprog, der er der, som både kunne være noget japansk, koreansk. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad det er. Men det ligner også både japaner og koreaner, som du så her. Men jeg er ikke sikker på, at det var det. Prøv at kigge på mig en gang. Mm. Tænk det her navnet på landet højt ind i hovedet, så højt. Kina? Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Ej, hvor er det irriterende. Sådan. Hvad gør du? Det er jo rigtigt. Jeg har altid drømt om at rejse til Kina. Det er ikke måske så mange, der ved det. Jeg har ikke gjort det endnu, men...